Dagens MC, en F900R, en super fed cykel, enten til nybegynderen eller til den lettere øde, men selvfølgelig også de erfarne. En nøgen gadecykel med 105 hestekræfter, 92 Nm og fra 0 til 100 på 3,5 sekunder. Det kan man ikke klage over. Men udover det, så har den selvfølgelig også masser af udstyr. Vi har den her model, hvor det er, der er komfortpakke på, det vil sige, der er nøglefri betjening, der er dæktrykskontrol, der er tyverialarm, der er en hel masse lækre og gode ting på. Så er der altså også standard varme i håndtagene, så man fryser ikke på de kolde dage. Og vi har også TFT-skærmen tomme, som I kan se, hvor at, der er både Bluetooth og det hele indbygget i, så det vil sige, at man kan både køre med navigation, du kan køre med musik, og du kan køre med telefonopkald på os. Så der er det hele, altså, som du har brug for. Modellen, jeg står ved her, det er en Style Sport, og der kan I selvfølgelig se den her hvide og fede hvide og blå farve, og der er altså også lige en motorspoil monteret på, så den ser bare super, super lækker ud. Hvad kan altså noget her koste? Jo, man kan få hele herligheden lige nu her for lige under 137.000. Så skal det være dig, der stikker af med den her, kig ind forbi Expedit, og så kan vi sørge for, at du kommer afsted på den. Vi ses.